madrasser i vognen. Og derinde der er lave. Og vi skal ned og have en is. Hvad siger du? Vi skal ned og have en is. Ja, Mia siger, vi skal ned og have en is. Eller, jeg skal. Mia, hun vil ikke være særlig social lige i dag. Du skal jo heller ikke køre på bakken. Jo, Jamen. Hvad siger den? Nå, det var en vogn. Fuck. hallo. Hallo. Jeg må ikke spytte på den. Jo, prøv. Nej, så jeg kan ikke se. Jo. Det var ondt. Det er helt amok, mand. Prøv at se, nu kommer den der. Jeg ramte den altså ikke. Det gør jeg så nu. Nej. Ej, prøv at se, der er en ordentlig spytklat. Jeg så det godt. Det er godt, der ikke er så mange her. Kommer der ikke en mere? Prøv at ramme den der. Ja, sådan. Ulækker. Der. Filmer du? Ja. Nå.